Hvad så YouTube? Vi laver en lille aftenvlog her. Bare lige for at lave en YouTube, ikke? Jeg kan se satan. Snart til at lave toast med leverpostej. Det smager godt. Men mig lige chiller bare. Klokken den er... Kan I se herovre? Klokken den er... lidt over 2. Det er standard. Holmen standard, jeg ved, ikke? Lige så jeg lige spiser lidt med kral her. Herinde i stuen. Så det tror jeg simpelthen mange. Gør ikke det, I? Jo, rigtig godt. Med mayonnaise og det hele. Drikker vand. For se. Så det bare vi går over igen. Det er lidt mærkeligt. Satan. Nå, det tror jeg, så skulle lige familiemæssigt gøre det der, ikke? Bare simpelthen. Så er lys. Vi er noget tændt. Smøger tilbage. Ja. Her kan I se min fars dejlige cykel. 125.000 kroner. Det er standard. I en legetræscykel. Ja, rigtig fint. Ja. Nå. Skal vi også lige... Vi er stadig i gang. Satan. Fanden jeg. Ja. Jeg glemmer sgu lige vise den her detalje, når man lige drejer på. Så prøv at se, hvad den gør lige der. Så prøv at se. Det er frækt. Nå. Her kan I se. Så jeg hakker på det der. Resterne fra det til aftensmad. I lidt frugter. En cola. Endnu igen standard. Min mad er blevet færdig. Spis den. Smag godt. Se den farve. Der er sgu hakkekød til tog der. Og fuck fandt du det herinde? Helt øst. Chuck it shit, chuck it shit. Skal jeg hakkekød? Hvad fuck sker der lige? Sidst. Som I kan se, så har vi skulle lave os dejlig min. Lægges. Så vi skal lige... Tror du, den skal op på 9 eller hvad? Ja, Så det er det her. og margarine. Og så... Fy for helvede, det holder sgu kraften spise snart. Nu stopper du kraftedeme. Sagen min næskud. Ej ja, mand. Jeg tror, jeg skal nok blive 15. Kraften fedt om det der. Okay, nu? Ja. Det er lidt for meget at tage på der. Fy for helvede, mand. Stegt. Fede dyr. Det er kraftedeme godt for. Så er det bøf. Og Så er der bøf, drenge! Hvorfor står der H? Har du lige slukket den? så for homo. Hvorfor er det igen, nej? Hvorfor har du lige slukket den? Skal vi slukke den? Hold nu kæft. Min næste kvæg igen. Så er vi tilbage lige om lidt, ikke? Så er der hakke med! Det er rigtigt. Jo. Hvad går det med? Hakke med. Klokken... Det er kvart i 3. Sæt, man er godt. Det kalder vi natmad. Ja, hakkebøf. Nattebøf. Du vil have en hakkebøf? Sæt, man er lidt produkt. Vil have en hakkebøf? Det er kraftedeme godt. En dejlig hakkebøf. Så ja.
Det kan man heller ikke vaskes op med sæbe, den her mix. Kun varmt vand, og så tyrtemixen. Det skal godt blive mix. Ja. Så er der sgu hakkebøf. Så sidder vi klar til at spise. Er det smagt? Jeg skal jo ikke smagt. Pepsi! Så ser vi lige her med YouTube. Som er rigtig smart tv, du ved. Skal vi finde YouTube? Det kommer godt, det må jeg se. Det er jo lovligt. Her har vi for satan, jeg kraft mod med fingre der. En Fenty. En bil. En bog. Og en faggot. Jeg er sgu ikke faggot. Bare giv ham en pæn. Lige mere video. Sæt man kan sprøjte. Ordentlig mega meget salt, Skal vi lige have. Og så er hakkebøf. Er der kraftedeme mad? Fandme lækker hakkebøf, Skal du lige prøve at smage den? Hvis jeg lavede det. Hver gang, det er sådan noget andet kød, jeg smagt, som jeg ikke kunne sidde. Også kød sådan noget. Det er nok også kød, det er sgu ikke. Men hvis du skal spise nu, jeg tror sgu ikke, vi filmer mere. Tror du det? Nej. Så det er sådan en kort aften her, så håber I kan lide den. Husk at Husk at like, subscribe og ja, bare det hele. ja. Så vi ses. Og det smager mig faktisk meget godt til mad og peber.